Hej altså, og velkommen til den her video. Så i dag tænkte jeg, at det kunne være sjovt, at jeg viste jer min skincare routine, så ja. Jeg starter med at finde noget makeup fjerner, for ja. Jeg bruger den her makeup fjerner. Og så tager jeg ellers bare det her på, og ja, smør rundt. Skyld for støj på grunden, by the way. Så er vi så færdige med det. Græsbær med den. Færdig. Nu er der sikkert nogen, der judger mig, men skin tonic. Ja. Er I klar? Prøv at være. Nu. Ja. Oh yeah. Skin tonic. Strawberry. Jeg går lige tilbage. Så er jeg vist done, tror jeg. Ja. Ui. Så er det lige med låget på. Serum til. Har I en skincare routine? Hvis I har, så kommenter hvad jeres skincare routine er hernede. Super. Nu til special face gel. Water break. Det var en virkelig dårlig transition. Nu til moisturizing lotion. Jeg kigger lige et spejl. Ja, sådan. Jeg har en bums nu på min hat, det gør så ondt. Nu til Hydro Gel Eye Patches. Ja, 2 sek. Lige fået gjort det rent, og nu, ja, så røg det så ned i mit skød, men så røg det den her vej, så ja. Den der lød lige før, jeg tror det var et eller andet derhen eller sådan noget. Nu til eye patches. Kigger lige spejl. Det gør det. Undskyld lige for støj. Jeg prøver at have nogle problemer med lyden eller sådan noget. Smukt. Pakker vi lige sammen. De er super sparkly. Wow. Jeg har gået lidt tid og nu er det til at pakke dem sammen. Og ja, jeg bruger dem igen, for det er det, man kalder. Ja, det ved jeg ikke, hvad man kalder. Tak fordi I så med. Hej hej.